Her har de fotograferet bag af Frode Søren. Her måler Krogsø banen op i Voldmølle før et VM-stævne. Her skal hegnen repareres omkring banen. Se, alle hjælperne er i sving. Her har vi Sølvsten og Knud Alexandersen ved at grave pæle ned. Og her har vi Knud Alexandersen på traktoren ned ad de skrå bakker. Her kommer Erik Thomasen lige smuttende forbi på BMW'en. Skib igennem fjorden. Og en af de små hjælpere er faldet om her. Og her har vi Werner Bach med skovlen. Preben Gorm svinger her i køllen. Pas på, Sølvsten. Det er Mogens Kamphøvner, der står og er mere forsigtig bagved. Og bæreren i et sving. Her kender vi en flyvende købmand, H.C. Persen og Svend Rasmussen. Kørerne fik ofte kritik for deres manglende medvirken, så her møder Erik Thomasen op med halmballerne. Og her har vi Poul H. Persen, polsteren. Og bagved ser vi købmanden, den tidligere formand, Svend Madsen. Og her ser vi Åge Jensen. Her ankommer Titagervognen med assistance af Falk, som også kom med deres brandsprøjter til at sprøjte banen på støvet. Og her må håndkraften til for at bringe den på plads. Og her udlægges slangerne til at dæmpe lidt på støvet. Kommentar til løbet bliver givet af Anker Bach Sørensen, og kommenteret om løbets forløb bliver af Poul Erik Sørensen. Nummer passeringerne gives af Werner Bach. Og herfra over til løbet. Fra Motocross Nation 1955 i Voldmølle på Randers, arrangeret af Randers Motorsport. Militæret hjalp os med at klare kørebanen. De sprængte trærør, byggede jordvolder og planerede og gravede ud i skrænterne. Da de to hold fra England, Sverige, Belgien, Holland, Finland og Danmark. Ved præsentationen af de internationale deltagere hejstes nationalflagene samtidig med, at de enkelte landes deltagere præsenteres for publikum. For England deltog Leslie Archer, Bo Norton, Jeffrey Smith,
BSA, Brian Stonebridge BSA og Geoff Ward RJS. For Sverige deltog Bill Nielsen, Lars Gustafsson, Sten Lundin og Gunnar Johansson, alle på BSA. For Belgien startede Victor Leloup FN, René Baten, Matchless, Nick Jansen, Sarolia og Jean Sommer på FN. For Holland deltog Henny Ritman FN, Jan Klink BSA, Baudouin Matchless og A. Dirks Matchless. For Finland deltog Kulor Kares Triumph, Raimo Rein BSA, Azzoleto BSA og Olof Helander på Triumph. Og for Danmark deltog Eivind Hansen Matchless, Arne Nielsen Triumph, Boris Rasbro BSA og Knud Lodal på Ejl. Hvis man betragter historien bag Motocross des Nations, viser det sig, at første stævne blev afviklet i 1947 med England som sejrherre. I 1948 sejrede Belgien, i 1949-50 sejrede England, i 1951 sejrede Belgien, og i 1952, 53 og 54 sejrede englænderne. Vi ser her stævnens speaker Paul Chandelou, som giver ordet til jurypræsidenten Major Watley, Irland, som åbner stævnet. Senere gives ordet til stævneleder Paul Sørensen. Hvis vi spørger motocross-eksperter om resultatet af stævnet her i dag, vil mange mene, at svenskerne har gode chancer for at overraske englænderne og belgierne. Derimod gives de hollandske, finske og danske kørere ikke mange chancer for en topplacering. De enkelte hold er stærkt afhængige af held i de indledende 2 heats, i det kørerne her skal kvalificere sig til det 20 omgange lange finaleheat, hvor det endelige hold VM afgøres. Ved maskinsynet ses her blandt andre nummer 59, Asger Andersen fra Nordvestjylland, og nummer 41, Arne Svendsen fra Silkeborg. Første indledende heat er nu startet, og kørerne er på vej og får et solidt tilløb til den stejle Torbakke, som fra bund til top udgør en stigning på ca. 30 meter, og det er banens absolut skrappeste stigning. Om et øjeblik ser vi belgieren Victor Leloup i vanskeligheder, alvorlige vanskeligheder, men han får lynhurtig hjælp af officials, som trækker og skubber ham op over bakketoppen, så han får løb. Og her passerer kører nummer 13, Henny Ritman fra Holland på FN. De første 3 omgange fører seedet af Leslie Archer, som uheldigvis styrter på 4. omgang, og derved overhales af Brian Stonebridge og Sten Lundin. Brian Stonebridge fører heatet til og med 9. omgang, hvor han overhales af Bill Nielsen, som har luret længe på chancen, og som efter at styrt på 2. omgang nu har kørt sig helt til top. Sten Lundin kører et stabilt løb, selvom storken er ikke helt flyvende, i det han taber 3 pladser undervejs, men slutter på 4. pladsen. Den tidligere europamester Victor Leloup placeres på heatets 8. plads, efter at have smagt på Volkmøllejorden mindst 2 gange. Eivind Hansen placeres som nummer 7, hvilket i forhold til Leloup er en flot placering. Boris Rasbro der er en af hollænderne på afvejen. udgår på 2. omgang, i det han får en stor sten i baghjulet og må stoppe. Det endelige resultat af første heat bliver, at Bill Nielsen fra Sverige på BSA vinder, foran Brian Stonebridge fra England på BSA, nummer 3 Leslie Archer, England på Norton, nummer 4 Sten Lundin, Sverige på BSA, nummer 5 Henny Ritman, Holland på FN, nummer 6 Baudouin, Holland på Matchless, nummer 7 Eivind Hansen, Danmark på Matchless, nummer 8 Victor Leloup, Belgien på FN, og nummer 9 Nick Jansen fra Belgien på Sarolia. Og udgået af Azzoleto og Kulor Kares, begge fra Finland, og Boris Rasbro fra Danmark. Der andet heat tog belgieren Sommer straks føringen på sin store FN, og i tæt rækkefølge og med kun få meters mellemrum kørte Lars Gustafsson, Gunnar Johansson og Jeffrey Schmidt ud på banen. Men allerede da rytterne gik ind på 2. omgang, havde Schmidt overhalet Gunnar Johansson.
På fjerde omgang blev der nærkamp i tæten, og da rytterne gik ind på femte omgang, var det Schmidt, der førte foran Gustafsson, mens Sommer var rykket ned på tredjepladsen. Schmidt kørte nu tydeligt fra det øvrige felt, og på den sjette omgang havde han et forspring på 9,6 sekunder. Det var tydeligt, at rytterne på den sidste halvdel af løbet blot konsoliderede sig. De var sikre på at komme i finalen, og rytterne midt i feltet var nøjagtigt lige så sikre. Kun de bagerste ryttere skulle have grund til at forsere. De to danskere kørte forsigtigt for at spare kræfter for både sig selv og maskinerne, eftersom de var sikre på at komme i finalen. Som sidste mand kom finnen Olof Helander, der tydeligt ikke var fortrolig med en bane af en så voldsom karakter. Trods de danske rytteres økonomiske indstilling måtte den ene alligevel udgå, da Arne Nielsen gik i stå på 9. omgang. Der gik nogle nervøse sekunder, mens han arbejdede med maskinen, men den var og blev død, og Danmark var for så vidt ude af konkurrencen, eftersom vi kun kunne stille med 2 mand i finalen. Den eneste mulighed Danmark derefter havde for at placere sig var, hvis der ligeledes gik ryttere ud fra hver af de andre nationer. Jeffrey Schmidt kørte over mållinjen som vinder, Lars Gustafsson kom på andenpladsen, Gunnar Johansson blev nummer 3, og hollænderen Jan Klik nummer 4. Feltet var i dette heat meget spredt, og Danmarks repræsentant Knud Lodal noteredes for 10. pladsen. Det er svenskerne Lars Gustafsson og Gunnar Johansson. Starten på finaleheatet, som går over 20 omgange, ca. 46 km. Leslie Archer er i spidsen fuld af Gunnar Johansson, Jeffrey Schmidt og Lars Gustafsson. Da kørerne kører ud på anden omgang af rækkefølgen Leslie Archer, Jeffrey Schmidt, Gunnar Johansson, Lars Gustafsson og René Batten. På 6. pladsen Sten Lundin, derefter Bill Nelson, Brian Stonebridge, Victor Leloup og Geoff Ward. Efter foromgangens kørsel styrter René Batten, og svenskerne er nu i samlet flok med Sten Lundin bagest. Han forsøger at holde Brian Stonebridge og Victor Leloup bag sig. På 7. omgang punkterer Brian Stonebridge og kører ind for at reparere. Jeffrey Schmidt har overtaget føringen foran Leslie Archer, Bill Nelson og Lars Gustafsson og Sten Lundin. Derefter kommer Victor Leloup, som jages hårdt af Gunnar Johansson. Geoff Ward er på 9. pladsen, og stillingen mellem England og Sverige er i dette øjeblik næsten lige, i det nationskonkurrencen afgøres ved at sammenlægge køretiderne for hver nations 3 bedst placerede kører. På 8. omgang styrter Brian Stonebridge. Han beskadiger den ene hånd og kan ikke fortsætte i løbet. På 12. omgang får Leslie Archers maskine karburatorproblemer, og han udgår med tom brændstoftank. Selvom Jeffrey Schmidt er langt foran alle andre, har svenskerne nu frit spil i nationskonkurrencen, og holdlederen kan med sindsro give sine kører signal om at tage det så roligt som muligt. Jan Sommer, FN. Den eneste trussel mod svenskernes individuelle placeringer udgøres nu af René Batten, som i en mægtig slutspurt på de sidste 5 omgange rykker helt op til Bill Nelson på andenpladsen. Finaleheatet vindes overlegent af Jeffrey Schmidt med Bill Nelson på andenpladsen og René Batten på tredjepladsen. Det svenske hold vinder suverænt nationskonkurrencen foran Belgien og Holland. Svenskerne tilbagelægger de 60 omgange i den samlede køretid 3 timer 42:25,9. Belgierne tilbagelægger i alt 59 omgange i køretiden 3 timer 43:27,8. Og hollænderne tilbagelægger 56 omgange i køretiden 3 timer 51:10,7. England, Finland og Danmark gennemfører ikke med fuldt hold og slutter uden placering. For at deltage i nationskonkurrencen krævedes, at hver nation stillede med mindst 3 kører i finaleheatet. Danmark havde kun 2 finaledeltagere og var derfor på forhånd ude af nationskonkurrencen. Alligevel kørte danskerne Eivind Hansen og Knud Lodal et flot løb og placeredes individuelt på henholdsvis 10. og 11. pladsen. De tilbagelagde begge 19 omgange i finaleheatet. Løbet er nu slut, og om et øjeblik ser vi den førende kører, Jeffrey Schmidt, flages i mål. Han kom nu. Han fulgtes af Bill Nelson, René Batten og Sten Lundin. Her har vi René Batten på valen efter kæmpe slutspurten.
og efter indtagelse af diverse sodevander. Her har vi Bill Nielsen, og flere gange Bill Nielsen, som sammen med det svenske hold ydede en kæmpe indsats, og nu for første gang vandt Motocross des Nations. De tidligere år har dette løb været vundet af henholdsvis Belgien og England. Her har vi det vindende svenske hold, som alle kørte på BSA-maskiner. Her har vi laurbærkransningen, hvor en af de smukke Randers-piger sørger for tildeling af laurbærkransene og modtager tak for kransningen. Og sejrer nationens flag sammen med arrangørnationen. Og endelig den individuelle vinder, som kåres af Randerspigen. Det er Jeffrey Schmidt, vi har her sammen med Paul Chandelou. 1959 i Voltmølle. Her kommer Viggo Thomasen, som har arrangeret løbet. Ved siden af gik den flyvende købmand H.C. Persen. Løbet omfattede 4 etaper. Paul H. vandt en stiletape og en hastighedsetape. Den danske mester Eivind Hansen vandt en hastighedsetape. Her har jeg motor i samtale med Ove Jensen. Og der stod Gunnar Persen. Der kommer købmanden H.C. Persen. Nu er kørerne ude på en af etaperne. Det ser ud til, det er en af hastighedsetapperne. Her er vi ved Det er yderpunktet. en af stiletapperne, hvor de får strafpoint, når de rører jorden med fødderne, eller hvis de har et styrt. Her ser vi Randers Motorsports dygtige juniorkører, Paul H. Persen, den flyvende polster, som vandt over den mangeårige danske seniormester, Eivind Hansen Odense. Eivind Hansen var den første til at lykønske Paul H. med sejren. Den stærke Fynbo lagde ikke skjul på, at Paul H. med fortsat træning ville opnå det helt store inden for den krævende sport. Og herfra går vi over til motocross i 1960 i Voltmølle. Her gik starten til motocross i Voltmølle, Store Bededag den 13. maj 1960. Banen er kortet af siden verdensmesterskabet 1955 og er nu på ca. 1100 meter. Og den er nu blevet mere overskuelig for publikum. Der startes i seniorsport 500 kubik, som køres over 3 heat af 12 omgange. Seniorsport 250 kubik, der køres over 3 heat af 8 omgange. Juniorklassen 500 kubik kører 2 heat af 5 omgange. I senior 500 kubik klassen kører de danske kører endvidere en dansk motorsports blå vandrepokal, der udsættes en gang årligt i hver landsdel. Stævnens officials. Det er nu delegeret Knud Christensen Viborg, stævneleder Svend Åge Rasmussen Randers, tidtagerchef Terje Stikker Randers, maskintilsyn Viggo Thomasen Randers, starter Christian Vennerby Randers og rundetæller Ove Fjord, ryttegårdsleder Harry Christensen, og speakerne Mogens Kamphøen, stævnekasseren Henrik Røsø og Svend Åge Bendiksen, banechef Anker Bak Sørensen. Alle fra Randers.
Det er købmanden. Flyvende købmand. Her kører købmanden op over pladsen. Der kommer Knud Glindvald. Op over pladsen. Der kommer Knud Glindvald ned omkring KLG-svingen. Mogens Rasmussen. Jesper Nielsens lag har problemer på toppen af KLG-svingen. Og her har vi Knud Glindvald, der er opgivet. Og her har vi juniorkørerne. Og det er Ole Hollerup Randers. Høvner, der kommenterer løbet. Den endelige stilling efter anden start i seniorsporting til 500 kubik. Det er programmet side 13, altså side 13 i programmet, hvis I noterer. Her bliver resultatet, at kører nummer 2, Mogens Rasmussen, Næstved på Matles, vandt, og Mogens Rasmussen får 19 point. Nummer 2 blev kører nummer 8, Boris Asbro, København, og Boris Asbro får 18 point. Nummer 3 blev kører nummer 6, Svend Åge Hansen Hillerød, der får 17 point. Nummer 4 blev kører nummer 12, H.C. Petersen Randers, og H.C. Petersen får 16 point. Nummer 5 blev kører nummer 4, Palle Høst Andersen fra Næstved, der får 15 point. Nummer 6 blev kører nummer 14, Jakob Lynegård fra Køge, og Jakob Lynegård får 14 point. Nummer 7 blev kører nummer 9, Arne Larsson fra Vise Fjerder Motorklub i Sverige. Arne Larsson får 13 point. Blev kører nummer 10, Eivind Hansen Odense. Eivind Hansen får 11 point. Nummer 10 kører nummer 17, Sten Karlsson fra Sverige, og Karlsson får 10 point. For 8 point. Og vi har også resultaterne fra tredje start. Det er juniorløbet. Det er bag i programmet. Her bliver resultatet, at kører nummer 23, Kai Mikkelsen fra Anders, og
14 point. Nummer 2, det er kører nummer 36. Det er Svend Aage Jensen fra Randers på BSA. Svend Aage Jensen får 13 point. Nummer 3 blev kører nummer 33, Åge Conradsen Hatting. Åge Conradsen får 12 point. Nummer 6 kører nummer 21, Ole Holland fra Randers. Holland får 9 point. Nummer 8 kører nummer 34, Jimmy Smith Randers, 7 point. Nummer 9 kører nummer 22. 250 kubikklassen. 1. Søren Dons Frederiksberg, der får 15 point. Nummer 2 blev kører nummer 15, Tore Lundby fra Norge, der får 14 point. Nummer 3. Nummer 4. Åge Langhjem Randers, 12 point. Nummer 5. Kører nummer 5, Svend Ingemann Jensen fra Sorø, der får 11 point. Nummer 6. Kører nummer 11, Erik Thomasen Randers, 10 point. Nummer 7. Kører nummer 8, Knud Johannesen Glostrup, 9 point. Nummer 8. 12. Omlebæk, 8 point. Nummer 9. Kører nummer 4, Tom Dahl Næstved, 7 point. Og nummer 10 blev kører nummer 10, Paolo Petersen Randers med 6 point. Så bliver han på lidt sidste side, for nu trækker vi numrene. Der gælder en lang række gevinster. Tilkøb i Gunners Møbelhandel. Østergaard 22 i Anders. Har de nummer 1941, har de sikret den 400 kroner ved køb af møbler og 2.000 kroner ved Gunnar Andersen. Altså nummer 1941. Og nummer 69 giver 300 kroner ved en køb hos Gunners Møbler. Tredjepræmien er vundet på nummer 638. H.C. Pedersen kører nu over målstregen som nummer 4. Søren Dons kører ud på æresrunden som vinder af 250 kubikklassen. Mogens Rasmussen får overrakt blomster og pokal af Svend Rasmussen som vinder af senior 500 kubik. Mogens Rasmussen kører nu i samarittateltet og bliver behandlet for en skade, han pådrog sig under løbet.